Ja. Ja. Goddag og velkommen til 4664. Jeg er Rasmus, og jeg sidder her med min ven Miki. Ja, vi er i gang med den nye Skyblog. Eller vores hjemlavede Skyblog. Så hvis vi lige logger ind her. Yep. Så ja, sidst så fik vi taget noget jorden, lavet en farm og lavet en uendelig vandressource. Der er vores farm, vores melon, fordi vi begynder faktisk at sulte. Ikke ret at sulte. Okay, du kan godt komme ind. Og Mika er ved at hugge ned træ her. Og så skal vi selvfølgelig holde øje med, om saplinger falder. Og så siger vi det igen. Hvis det ikke falder, så snyder vi desværre. Og du skulle måske ikke have brugt alt træet. Hvorfor? Noget af det kunne være blevet til charcoal. Ja. Nej, læg træet i kisten og blæn der og faktisk læg alt i kisten. Og ja. Ja, så vi bliver lidt mere rolig i dag. Måske. Ja, det finder vi ud af. Det ændrer sig sikkert senere. Ja. Men vi har fundet udfordringer til den originale. Så vi tager lige et kig på dem og ser, hvad vi eventuelt kan lave. Ja, for det første, vi skal lige have... De der... vi begynder at sulte. Ned i vandet, så vi ikke falder ud. Skønt. Vi sulter ned til et hjerte. Et halvt. Ja, undskyld, et halvt. Vi stopper lige videoen, indtil vi er der. Ja. Okay, det ser ud som om den nye opdatering åbenbart ikke sulte en ned til et halvt hjerte. Tak til 1,3. Og vi fik en sapling ud af vores træ. Voks, min lille ven, voks. Voks hurtigt. Det samme til vandmelonen. Voks, hvor er så? Vi har altså små børn, som siger, okay. Ja. Vi mangler så selv at skrive vores bog lidt. Ja. Det gør vi senere. Ja. Det gør vi altid off-camera. Ja. Men Kom så, lille ven. Ja, skal vi kigge på udfordringer og se, hvad det er, vi kan lave? Ja. Vi har fundet ud af noget. En af udfordringerne var at udvide farmen lidt til en pumpkin og sukkerrørsfarm. Så hvis vi lige tager vores græskerfrø og vores læ og vores sukkerrør. Vi starter med læn. Der. Så sætter du... Ja. Og så tænker jeg, så kunne du sætte sukkerrørene der med... Nej, derover måske. Det gik da meget hurtigt. Ja. Vi fik sat vores... Det gik hurtigt. Woohoo! Hallo igen. Nå, lad os kigge på det igen. Det bliver vist ikke en særlig lang episode nu. Eller jo, vent, det gør det faktisk. Det bliver en rigtig lang episode. Ja. Men jeg sætter dem på pause nu. Wow! Træet groede. Hallo, Mr. Tree! Thanks for you come. Ja. Men så sætter på pause, indtil jeg noget stykke ikke vejen med mopfælden. Okay, sådan ser det ud indtil videre. Se, sådan fungerer fintusen. Ja, jeg ved godt, jeg er kreativ. Ja. Ved hvorfor var det? Det tog mig edder og mame. Ja, for meget. Hvor mange... Jeg tror, jeg stod på Coldstone i halv time, fik 3 stakke. Det var ikke nok. Ja. Så derfor skiftede jeg til kreativ. Det må jeg desværre undskylde, at jeg snydt så grumt og grusomt. Men fidusen fungerer sådan her. Det her bliver en mørk kasse. Og så monstrene. Lige så spawn på nogle plateauer.
Et sekund, jeg skal lige. Dem her, som jeg lige skal fylde ud. Så vil de gå ned i vandet. Glide ned. Glide ned gennem det her hul, lige et sekund. Glide ned gennem det her lange hul. Og nede i bunden har jeg placeret nogle små huller, som jeg så kan, slå monstrene igennem, og både høste deres XP og deres drops. Meget lækkert. Men hvis jeg nu sætter på pause igen, så vender tilbage, når den er færdig. Og så tror jeg efterhånden, det er for den her episode, for den efterhånden med at snise op på en god snis minutter. Vi ses. Om lidt. Plus jeg måske godt kan redigere lidt i det her. Men vi får se. Velkommen tilbage. Ja, mobtrappen er færdig. Og hold da kæft for den grim, jeg kalder mobcrappen nu. Og se, på grund af over en jungle, er der åbenbart spawnet ocelot her. Men lad os få tjekket, om map-trappen virker. Yes. Åh, jeg synes, jeg så den. Oh, hello there, Mr. Creepers. Har jeg lige set den funktionalitet der? Man får det bare ikke bedre. Ka-ching. Har jeg lige set det der? Det kører sgu som smurt. I love this. Ja. Men ja. Du er alt for The 6464 Skyblocken. Det blev en ret lang episode. Jeg håber, kan jeg cut den lidt af. Men ja, vi ses.